Fisk, jeg må nok... Godt ramt! Høj, man skal sgu da bete os. Ej, jeg satte 200 på kønne, og de er jo bare tabt. Ja, jeg glemte at bete. Ved ikke, jeg tog rød, men det var ikke meningen, jeg ville tage rød. Nå, så er vi bare to røde. Så kan kønne heller ikke se, hvem han skal køre af. Det kan jeg alligevel ikke. Der er navn, der er navneskilte. Temmelig. Hvorfor skal du udlægge det sjov? Jeg skal bare kønne skal sådan navneskilte. Det er sådan en vane. Okay, Jeg skal lige gøre mit tanke om, hvordan man gør. Oj. Jeg hoppede ud! Jeg er lidt langt efter, fordi jeg valgte at hoppe ud, men altså, ellers så synes jeg, det går meget godt. Isko, kan du ikke lige være med at være god til det her? Jeg synes, jeg acede den der. Det gjorde jeg så åbenbart ikke. Altså, jeg er ikke så langt efter, selvom jeg hoppede ud. Okay, er der catch-up og sådan noget på? Jeg ved det ikke. Oj, jeg fejlede lige der, tror jeg. Får jeg den der checkpoint, eller så får jeg... Jeg får den der. Ja, jeg får den. Jeg får ikke checkpointet. Jeg vidste, jeg glemte at trykke E. Vent, jeg... Ah, Noll og Frans. Vent, har jeg lige flunket op igen? Please see. Nej, jeg... Please see, du har flunket op. Du er rimelig sikker på, du har flunket op, så. Jeg har ikke flunket op. Hvor er det, Rockets? Hvad skal jeg bruge dem til, mon? Der gider jeg ikke hoppe der, det er så flunket. Og det skulle den heller ikke, tror jeg. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg bruger Rockets. Men det gør jeg heller ikke. Jeg kan seriøst ikke finde ud af at hoppe med min næse på. Der er det også lige for. Det her, det burde virkelig ikke være muligt at være så dårlig. Det er helt ekstremt. Ej, jeg spawner længe tilbage, langt tilbage. Dansk. Øj, kønne! Nej, Isko, er du over mig nu? For helvede. Du kommer stadig forbi mig, fordi jeg hurtigere kører dernede. What the hell? Er det hey, ja, det? Ej, hvor er det to veje? Jeg er dårlig! Jeg kan simpelthen ikke klare det her hop. Jeg fik checkpoint. Du er derovre nu. Okay, jeg er ikke på det her. Du bare. Og vær god, mand. Jeg kan godt nå at hente jer. Det føler jeg godt kan. Jeg føler ikke, jeg kan nå at hente jer. Lige bag mig. Hvordan bruger man rockets? That's the question. Jeg ved det heller ikke. Jeg ved ikke, hvordan man bruger dem. Sådan der gjorde man. Jeg ved ikke, hvordan man bruger dem. Men der er raketter. Ja, det kan samle op. Oh my god. Nå, men jeg har kun 1 minut og 20 sekunder efter. Oh shit. Er du også udover? Yes. Okay. Ja. Tror I, det er umuligt at hente 1 minut og 20 sekunder? Hvorfor er det, at han ikke gider? Det kan du nemt hente. Det tror jeg ikke. Men tak, fordi du tror på mig. Jeg synes, de er rigtig dårlige til at dreje i dem her. Jeg synes det alligevel. Ja. De er faktisk rigtig dårlige bare at styre det hele tiden. Hvordan skyder man raketter af? L1 hedder det vel på... Jeg kører direkte ind i den her fest. Vent det hos mig? Og vent, er det bare tryk? Det er det nok ved dig, er det højre klik? Ja. Fuck, det skulle du ikke have fundet ud af det der. Kom så, Koba, du kan godt nå at hente dem! Jeg er kun 1.17 efter Kønne. Eller Isko hedder det. Kønne eller Isko? Okay. Ja, Isko er det, hvis han hedder. Han er nummer 1. Jeg er nummer 2. Ja, men det er ud fra hvem, der ligesom blev nummer 2 på daværende tidspunkt. Jeg må til at hoppe over raketterne, for jeg ved ikke, hvad jeg er i gang i. Jeg kan godt nå det her. Jeg føler, det er perfekt det her. Ej, det kommer til at tage 8 minutter eller sådan noget, ja. Hvorfor er der flere veje, man kan køre? Jeg ved det heller ikke. Det er meget forvirrende ræb. Wow, nej! I skulle nu have raketter igen, så pas på. Jeg kom til at skulle dreje, men så kom jeg til at trykke ned på min stik, så jeg hoppede i stedet for. Så var jeg uenig. Ej, det er uheldigt. Jeg var lige så tæt på at hente jer. Okay, overhovedet. Man kan jo to veje her, det er det, du mente. Okay. Ja. Er det lidt mærkeligt? Nøj, hvor går det dårligt. Men jeg er kun 1 minut efter Kønne. Så kan jeg får pro time, og så får du den der dumb ass time. Ja, men jeg kommer jo ikke i mål, hvis der I først har været i mål. Så har jeg 30 sekunder til at eller så har jeg 30 sekunder til at nå i mål. Ikke? Er det først, det er rigtigt. Ja, men først når jeg... Men Kønne er ikke en god dreng, så han venter på mig. Det ved du ikke. Det tæt her på mig. Ja, det kan godt være. Jeg kommer ind på tæt det der på Isko. Jeg skal slå Isko. Det er det vigtigste. Ja, selvfølgelig. Hvis jeg har indset, at jeg har fået andenpladsen, så skal jeg nok lige vente på dig. Du skal bare indse det med det samme, så. Nej. Jo. Jeg har indset, at jeg har fået tredjepladsen, så du kan lige så godt bare indse, at du har fået tredje eller andenpladsen. Hvorfor er der to veje her? Det er det, ja, vi snakker om. Det er også det, jeg har forbi. Den her bil drejer exceptionelt godt, sagde en Ja, den er faktisk rigtig god. Nej.
bare lige lære den at kende og blive et med bilen, så er den faktisk super. Jamen, jeg er altid i et med bilen. Så er den stadig dårlig. Ja, det betyder, jeg er faktisk stadig dårlig, ja. Jeg har faktisk betrækket min bil. Uha. Så meget i et er med min bil. Nej, nej, der er vand! Ja, det er sådan rundt omkring. Kan jeg komme ud af vandet, uden at dø? Pesco, hvor langt væk er du lige, helt ærligt? Jeg har lige fail nogle af de hop her. Han er cirka 20 sekunder foran dig. Okay, man skulle over den der, wow. Ja, bliv ved med at flunke op. Nej, det skulle jeg ikke sige, fordi så flunker jeg selv op samtidig. Ja. Altså de her raketter, man får ikke rigtig brugt dem så meget, for jeg kan ikke se nogen at bruge dem på. Ah, men vi kunne have brugt dem tidligere, da det var. Men der vidste vi det jo ikke. Der vidste vi ikke, hvad man brugte dem. Og så havde I bare flunket mig endnu mere op, og det havde jo heller ikke været fedt. Jo, okay, der. Super. Yes, super. Der laver jeg lige sådan 3 saltoer. Hvor langt er der endnu? Altså, det skulle tage 7 minutter, hvis man var god. Okay, ja. Så det tager også længere tid. Yeah. Og den gad ikke hoppe der. Oh my god. Jeg hoppede lige op der, Kynne. Ja, det gjorde jeg også. Den gad ikke hoppe. Jeg kender det der, når man gerne vil hoppe, og man ikke selv var indstillet på, man skulle hoppe. Hvorfor? Ej! Så du siger, hvis man er pro, så er det 7 minutter, så skal jeg tage i mål nu. Ej, så er det 6 minutter, tror jeg. Average, det var 7. Yes. Og pro var 6 minutter. Det var, ja, jeg ved det ikke. Det er også lige meget. Vi klarer den ikke til tiden. Nej. Hvor langt har jeg endnu? Og jeg er kun 5 checkers. Jeg er kun 19. Yeah, jeg har nogle. I don't know. Jeg er et minut efter. Ja, for dog til at kigge. Okay. Ja, det er jo nok en solid anden plads her. Det... Jeg tror ikke, jeg når at blive dumbass. Gider du lade være med at blære dig på den måde? Ja, jeg kan se mål. Ej, Isko, kan du ikke lige lave et par saltoer og så lige vise nogle jeg facts? Jeg føler, jeg klarer det godt nu. Okay, ikke så godt. 7,5 minutter, det er imellem average og dumbass. Okay, så kommer jeg sådan lidt senere her, det vil jeg godt. Hvor er mål henne? Er det i luften eller sådan noget? Ja. Jeg føler måske, jeg ikke rigtig når i mål, så. Wait. Ej, den har du den der. Okay, der er slet ikke langt tilbage, det der. Så der er jeg lige venner her. Super, yes. Åh, Kynan er en good guy. Han er mere fordi, jeg er lidt på hovedet. Nej, han fejlede bare. Nå, okay. Så tror jeg lige, så tager jeg med good guy tilbage. Jamen, jeg skal nok lige vente på dig. En mål lige om lidt. Ej, der er lige et kvarter endnu. Hvad er det her for nogle mærkelige bander? Ja, du skal bare til højre der. Og så skal du skal nok stoppe der, hvis du vil vente. Du skal hoppe herover for at komme ind. Mig? Nej. Skal hoppe? Okay, okay. Så holder vi her og kigger. På kort kan jeg, har jeg nok fart på her til at komme til mål. Hvis jeg får en tredje plads, hvis jeg skal vente på KV, så bliver jeg sur. Så er jeg den største douche på jorden. Han skal bare være inden for et halvt minut, jo. Ja, men jeg skal jo også... Ja, hvis jeg så ikke klarer den, så er det jo lige meget, om han har ventet. Ja, men du kommer derovre. Ude af den der grønne ring nu, er det ikke? Jeg har lige kørt ind i den. Nu er jeg ude af den. Ja, det burde være fint, det bliver. Det ender med, at jeg ikke kommer i mål. Nej. Ej, den har du den der. Yay! Du skal se på sur, det gad hoppe der også. Hvor skal jeg hen? Skal jeg bare køre lige ud og så hoppe? Du skal dreje, eller hvor du hen? Jeg kan ikke se dig lige nu. Det kunne lige sgu. Ja, vi er lige om at load. Sådan! Kobamus bliver nummer 3! Det er jo faktisk stadig top 3. Det er stadig top dårligt. Også det. Yes. The winner of the race is not given the loser's cars instead of a cash prize, but it should. Haraya, det skulle vist være den bedste sådan sportsbil til race. Hvorfor er det, du siger det nu, når jeg har valgt den anden? Fordi det var jo 200 IQ, jeg lige lavede som om, at ingenting, og så... Jeg blev rød igen. Nå. Jeg brugte 10 minutter på at lede efter den bil, du sagde. Jeg har racecar-ting på min, så vi ligner ikke hinanden. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad jeg nåede at gøre. Jeg gjorde nok ikke noget. Tror jeg. Need for speed, high stakes! Men du vinder nok alligevel, Lisbo, så det er lige meget, jeg har en lidt bedre bil. Nej, han vinder ikke. Jeg vinder den her. Okay. Jeg har sat $1,000 på mig selv. Det prøv lige at se, hvad der står bag på min, hva'? Nej, har jeg også en par rejer? Nej, det har jeg ikke. Nej, jeg har ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg har så, fordi jeg troede, jeg tog en. Men hvis vi ikke har samme bil, så har jeg ikke. Du har den samme som mig. Okay, jeg blev lige bange. Jeg tager din forholdet. Hvad helvede? Det var bare alene forholdet, det der. Så nice. Har mig og Kobe også en chance. Der er ikke engang ketchup på. Det er ikke nødvendigt for dig at vinde. Der er kun slipstream. Jamen, så må du komme. Og I to ligger i slipstream med hinanden. Nej, jeg gør ikke. Jeg ligger ikke i slipstream med Kynne. Nej, ikke nu. Nej. Men hvad? Men hvad?
Ja, men jeg tager alle ud. Jeg er en kandidat, har jeg bestemt. I det her nej, det kan det ikke være. Det håber jeg jo meget, det ikke være. Okay, nu er jeg. Hvis du siger det til mig, så ja, okay. får du med kobrahammeren. Okay, nu er jeg i hvert fald. Undskyld, Kynde, men du kørte ind foran mig. Ja, jeg ved det godt. Nej, det gjorde du ikke. Men det er, altså, da jeg drejede, ja, okay, så er det din skyld. Hvorfor er det, du flyver fra side til side? Jeg kan ikke finde ud af at køre. Har du fået dit kørekort i Legoland? Det har jeg faktisk. Ja, altså, det har jeg også. Det er ikke det, jeg bruger, men... Nå, det er det eneste, jeg har fået. Nå, okay. Jeg kører så heller ikke, så det gør det derfor. Man kan sige, det er godt, du ikke kører, hvis du ikke har et. Ja. Vil jeg så sige. Det skal man nok... Godt ramt! Det var da fucking irriterende gjort. Jeg har ramt dig ikke engang. Nej, men du stoppede op lige efter mig. Jeg lå lige så fint i slipstrømmen. Så jeg er indhenter lige så stille, det er dejligt. Ja, det er klart, at Iskron ødelægger det for mig. Han kører i en bro. Nå. Og jeg kører så fint i slipstrømmen med ham, og så banker jeg ind i enden på ham, altså. Jeg havde ikke set den væg der. Nej, det har de sjældent. Du prøvede at nakke den. Nej, jeg gjorde det. Jeg prøvede overhovedet ikke at nakke det. Jeg prøvede virkelig meget bare at køre stille og roligt. I see you. Nej, gør jeg. Vi har snart kørt en runde. Okay. Det er ret hurtigt. Nej, det er ikke så galt. Men der er heller ikke noget værre end at køre det samme løb 5 gange. Nej, det er lidt meget. Hvorfor er den så langsom lige ud i? Jeg ved det ikke. Jeg har fulgt Kønnes råd, og det var bare det værste råd nogensinde. Altså, det skulle vist være den bedste bil i den her klasse. Det er bare det, jeg siger. Og det er derfor, det ligger sidst. Men det er jo fordi, du kørte mig ud over, så det, altså... Ja. Hvis du havde kørt Isco bedre ud, så havde vi aldrig stået i den her situation. Det er faktisk rigtigt. Isco, du skal dø. Okay. Kom Isco, her. Isco, kom og dø. Isco, you ready to die. Mega OP. Ja. Og der skal man dreje. Skal man smutte en reje? Det kan du også. Jeg kan godt lide en reje. Nå, lad os ikke snakke om det. Lad os køre race. Jeg kommer ind i broen igen. Det kan man da håbe, men jeg er langt efter, du har jo stukket af. Du kommer til at vinde den her, fordi der er ikke catch-up på. Ja, det er lidt uheldigt. Jeg sagde det til dig. Jamen, det var da ikke noget, jeg kunne slå til. Altså, når det er på, hvis det er A, så kan man ikke slå det på. Nå. Kova, han tager lige ud over det her. Ja, det gjorde jeg også sidste gang. Det er perfekt, for du var lige ved inden mig. Ja. Lige om lidt, så er vi ved broen. Den famøse bro, vi alle kender og elsker og holder af. Nogle krammer den mere end andre. Den var der. Nej, det var ikke den. Du tog broen efter. Nå, okay. Så du tog nabroen. Wow. Jeg skal lige op og lige... Du tæt på også at tage den bro, der er som kønne tog. Ja, men det må også være at tage første omgang. Jeg føler ellers, jeg kører godt. Jeg er som fløde lige nu. Lidt tyk, men også lidt dejlig. Åh, det var et godt sving, det der. Kunne du lade mig have nogle gode sving? Det er da irriterende. Og vi er i mål nu her, er vi ikke? Jo, der er 2 checkpoints. 3 checkpoints. For helvedt. Isco. Ja, en anden plads. Den er godkendt. Isco, Kova, kan du ikke lige vente på mig? du er vidderligt 1 sekund efter mig. Ej, det er jeg ikke. Du skal lige holde op. Peace. Jeg kunne godt have stoppet op, så havde du bare kørt ind i numsen på mig. Ej, så kunne jeg lige have drejet udenom, jo. Det kunne du selvfølgelig godt. Ja, og så kunne men det gjorde du ikke. Men det gjorde du ikke. Nej. Men det gjorde du ikke. Jeg kunne ikke nå det. Jeg steg til 85. Yes, sir. Sådan. Jeg er næsten lige kommet i 214. Wow. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke spiller det her spil nok, så. Jeg har taget en custom. Jeg kan godt lide, at der ikke er nogen, der sætter penge på andre end Isco. Så jeg var nødt til at sætte 100 på mig selv, for at de måske virker. Nå, jeg må aldrig have bedt. Ej, det der guld der. Ej, det gør lidt ondt i øjnene, faktisk. Det gør men det, til gengæld, så er det en cool regnbuebane. Oh, shit. Det er Rainbow Road fra Super Mario. Jeg kommer til at køre så galt det her. Kan I lige min custom bil? Vent, er der custom? Nej, det er jo til dig. Nej, det er sådan en. Den hedder bare Neo Custom. Okay, jeg blev lige bange, mand. Jeg troede lige, jeg havde gjort et eller andet fyfbarbabling. Kørte lige galt, og så kørte jeg galt. Og så kørte jeg lige galt. What? Ja. Så rammer der lige bag. Ej, oh my god. Jeg er der ketchup i den her egentlig? Hvad er sket der der? Nej, Mathias. Jeg ved det ikke. Der var nogen, der booty-tappede mig med min booty-sag. Nej. Jamen, det var mig, og så
drejede du hele vejen rundt og kørte videre sammen med mig, ja. Ja, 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 ja. Der er nogen, der kan. Men det er okay. Ikke mig, men det var så åbenbart mig alligevel. Ja. Kom så. Okay, det er da sådan lidt... Kører I også på taget? Ja. Okay, det er cool. Super. Jeg har ingen idé om, hvad der sker, men jeg kan lige... Nej. Jeg trykker mig lige ud og bevæger mig. Ja, det gør jeg også. Oj, det var en dårlig idé. Jeg flunkede op. Hej, kønne! Nej! Hvorfor ligger du der? Jeg ligger hovedet inde i tunnelen. Hej, Isko. Altså, prøv at høre. Hvis det var med vilje, så havde jeg sagt det. Det er ikke ja, med jeg ved det godt. Ja, jeg ved det godt. Jeg tror ikke, langt nok her. Åh, nej. Tror jeg. Jeg flyver langt nok. Tak. Jeg flyver ikke langt nok. Ja! Åh, det går ondt. Kan du lære det? Kig væk. Vi er bort. Ja, det er... Ja. Hvorfor skal de lave gulvet sådan, de her? Det er min... Altså, det er jo ikke for nogen andres fornøjelse skyld end dem selv. Nej. Altså, jeg tænker ikke, de har lyst til at kigge på det heller. De kan sikkert ikke engang lige at køre deres egen race, fordi de ved, nej, det er lort. Nej, jeg tror ikke. Selvom det er faktisk jamen, okay. Indtil videre. Det var da en solid tredjeplads til mig, det her. Altså, jeg skal nok det, det vi kan lige. Der er wall ride her. Fuck. Der fucker vi alle op. Det tror jeg ikke. Nej! Jeg er en god valgrydder. Jeg... Somehow... Altså, jeg røg ikke ud over. Det er altså noget. Okay, det kommer jeg til. Sådan. Sådan! Tog du den perfekt, eller hvad? Ja, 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 ja! Jeg er jo det, man kalder en perfekt ballrider! Ikke og? Det er jo det, man kalder mig. Ikke og? Jo, det er det der! Den ser lidt... Der er mere... Nej, det er fordi, jeg vil... Ja, laptop, okay, jeg tænkte, der var mere dumt gulv, men det er jo bare det, vi startede på. Yes, yes, yes. Der er kun 19 checkpoints per runde. Ja, men der er... Er der kun 2 laps? Ja. Ja. Kom så. Det er på hinanden, er I ikke? Jo, vi er til. Jo. Okay, jeg bare... Jeg kører først ind i det der rør nu. Dejligt, ja, det er helt... dejligt. Skal jeg bare køre på hovedet, eller køre på taget, eller fanden det var? Jeg skal komme og køre på dit hoved. Ej, det er et lemon, du kan lade mig. Lemonade. Kom så. This is so weird. Oh shit. Nej, ikke her. Fuck! Men det var sådan lidt mere ekstremt, end jeg lige huskede. Jeg røg lige ned på taget, og det sagde bare boom. Ja, jeg valgte at bremse ned. Det ved jeg ikke, om det var en smart idé, men... Ja, det er nok smartere end det, jeg lavede det her. Så. Jeg kan ikke finde ud af at køre rundt i det der rør. Åh, jeg var tæt på at ryge ud over kanten der. Altså det der, man skulle lande på det der virkelig irriterende gulv, så var jeg på vej ud over kanten. Den havde ikke været helt god. Kan du lige fuck det der wall ride op? Nå, ej, det kunne mig ikke til at ske. Det var easy peasy. Det er her maps, det er ikke mig. Jeg synes, det er stille du kan bedre lide Grand Prix. Ja. Det er jo bare kedeligt, ikke? Ja, det er lidt af gang i sådan noget, ja. Jamen det her, det er jo bare... Ren held. Det er jo ikke ren held, det er jo ren skills, ikke også? Ærligt. Og du tog den perfekt. Ja, det er det, jeg siger. Ja. Jeg er god til alt, hvad der hedder sådan noget der. Ja, det, okay, det er jo, jeg fik den der. Du fik den også first trying? Jo. Ja, det er da ikke svært. Nej, jeg kom bare til at kysse kanten sådan, på sidste lap. Bliver det en nyser? En nyser? Achoo! Nej, shit. Jo. Hvor er god, mand. Det er så vigtigt, at når sådan noget det sker, det gør mig bare glad helt ind i sjælen. Jeg når ikke i mål, tror jeg. Jo, du gør. Åh, jeg skulle have ventet. Det er selvfølgelig uheldigt. Ej, han når i mål. Det gør han da. Det håber jeg da. Jeg ved ikke, hvor langt du er. Har du klaret wallriden? Ja. Ja, så kommer du i mål. Intet problem. Håber jeg da sådan. Mm-hmm. Jeg er umålet lige der. Ja. Easy. Nemt. Der er ingen problem. Kæft, mand. Hvor er det godt. Jeg er stolt af dig, Isko.